Tid og ressourcer koster penge. Under industrialiseringen er vi blevet bedre og bedre til at skaffe ressourcer billigt. Samtidig har vi konstant prøvet at spare tid. Men nu er nogle af jordens ressourcer imidlertid ved at slippe op. Derfor bliver de dyrere. Spørgsmålet er, om vi er nået til et punkt, hvor det bedre kan betale sig at genbruge ressourcer. Er det dig, vi skal mødes med? Ja, det er jeg. Dag, jeg hedder Karen. Det er Sten. Sten bor i andelsforeningen Friland. Han er efter eget udsagn en økologisk ildsjæl. Fedt! Jeg kunne også godt have været spand på universitetet for dags sags skyld. Andre vil måske kalde ham en hippie, men Sten er også en alternativ entreprenør. Ja, altså jeg er på Friland. Alle de prøver på dag mor og uform andet liv og være gældfri og affaldsfri. Gældfri og affaldsfri? Ja. Uden at tænke på, om vi bryder hele samfundet ned? Nej, vi bygger sgu op der. Sten er ved at bygge en halmelementfabrik. En fabrik, som han mener vil revolutionere byggebranchen. Og ikke mindst redde verden. Sten er således også en relativt ambitiøs mand. Vil du godt langsomt fortælle, hvordan du laver de halme ting? Det vil jeg gerne. Langsomt? Jeg har en presser, en traktor og en presser. Der presser så halm i de her størrelser. De er 50 cm tyk, 80 cm bred, 2,5 meter lang. Det betyder, at du har væghøjden i 2,5 meter med det samme. Væghøjden. Altså vægen. Ja. En væg. Det er fordi Karen er fra Sjælland. Hun forstår ikke. Og det er der mange andre, jeg skal nok Det er fint. De blev lagt ned, lagt på et samlebord. Og det blev I så pudset både nedenunder og ovenpå. Og så blev der koblet en såkaldt bundrem og toprem på i træ. Og det betyder, at du kan lave hele vægen, så sætte op på en lastbil, køre ud og sætte det på et fundament. Helt ærligt. Ja. Der er en masse mennesker, der lever af det, du nedlægger. Samfundsmæssigt. Ja, jamen der kommer jo nyt. Så du gør en masse mennesker arbejdsløse. Ja, det er sgu helt fint. Fabrikker bliver lukket. Jamen fred være med. Fordi vi er nødt til at lægge om jo. Du kan sgu da ikke fortsætte i samme spor. Det er fuldstændig hul i hovedet. Du kan ikke fortsætte med at bare sprøjte beton ud og stål. For samfundet at skulle betale til alle de mennesker, der mister deres arbejde. Jamen de får sgu da noget andet arbejde. Fantastisk. Er det dit hus? Det er mit hus der, ja. Nå, her er grøntsagerne. Det du står på her, det er et rensningsanlæg. Nå, for satan. Ja. Det vil sige, alt mit spildevand, det kommer ind fra og går igennem en trækstang. Yes, det hele. Ja. Der er sådan små sko på. Ja. Lugter det ikke? Ad! Kan du lugte? Ad! Kan du lugte? Ja! Det kan du da ikke. Jeg kan også det. Kan du sgu da. Det er sgu da rent skærperi. Du kan da lugte den dybt. Karl, her holder jeg med Sten. Nu skæver du dig. Ja, det er toilettet, der løber ud der. Jeg stod i min store ballersko. Jamen, tag nummer ro. Nu er du psykosomatisk. Jeg er ikke psykosomatisk, men jeg kan ikke lige stå oppe i den mands affald fra sit eget væske. Jamen, det er jord imellem. Der er graver og hul her på en meter. Spildvand, normalt, det lugter nemlig. Men det øjeblik, at det danske de metangasser, de skal herop igennem. Og der bliver de spaltet, der kommer ilt til. Hvad dyrker du så? Jeg bare dyrker tomater, agurker, peber, aubergine, spinat, salat, broccoli, spidskål, fingre, vin, nektariner. Nu går vi så hen og går væk fra den fantastiske opfindelse. Hvor mange penge sparer samfundet ved, at du har lavet dit eget afløb? I stedet for at bruge penge på et rensningsanlæg, og hver år betale også en spildevandsudledning og forurene naturen, så her for det produktionsanlæg, det bliver brugt til at producere. Men vil du synes, vi alle sammen skulle have sådan et lokum? Ej, det må I selv finde ud af. Hvad laver den her pind? Jamen, der viser bare, hvor meget vand der er her. Nå, okay. Altså, så når du kommer hen til efteråret, så er den dernede, så er den tom. Åh, stop! Så er den tom. Kan det tunge, det er ikke her. Jeg kan producere ud af mit eget affald, der kan jeg producere, hvad jeg svarer til, 500 kilo grøntsager og frugt om året. Jeg vil da ikke kunne lide at spise det grøntsager. Jeg bor i fjerde sal. Jeg har jo ikke plads til at lave sådan noget her. Jamen, hvad gør du så nu? I skal bare hen og hælde ud i lokum, og så er det nogle andre, der ordner. I en skal I ansvar for. Det er det. Det her det er et udviklingsprojekt, hvor jeg kan vise, at med ganske simple midler kan producere fødevarer ud af spildevand. Husk at vaske hænder, inden du spiser. Nej. Det bliver ikke noget af. Kære venner, det er sådan, det er lavet her. Om 20 år, der er det virkelighed. Ja, det er endnu at drømme. Det er en nødvendighed. Okay, skal vi ikke gå ind og se, hvordan du bor? Ja. Sten, den produktion, du skaber herude, kan man måle den? Nej, for eksempel, vi har brugt nationale produkter. Ja, for eksempel. Når du selv udnytter dit spildevand, for eksempel til egen produktion, jamen, der kommer ingen penge rundt. Det vil sige, at brugt nationale produkter, det falder. Ja. Når at lave det med halmen, jamen, det er jo, det vil også sige, at brugt nationale produkter falder. Så det, du siger, er bare, at BNP er en forkert måleenhed? Fuldstændig. Fordi der opfordrer bare til, at desto mere vi laver og skitter lort, altså desto flere der kører galt på vejen, og desto mere bliver ødelagt, desto mere stiger brugt. Så den er unuanceret? Vi har et problem med ressourcer. Det her det er et inspirationssted, og det gerne inspirere. For jeg tror, der er mange måder at løse det her på. Men det, der er vigtigt, det er, at man begynder at forholde sig til problemerne.
Altså, man forholder sig jo til problemer nu. Man løser jo nogle problemer, ja, man vil bare have penge. Jeg har fuldstændig ret i det. Vi taler om det, men vi gør ikke noget. Nej, vi kaster ansvaret for os og lægger ud i stat og marked. Og forurener som en i herude. Og tror, at det er stat og marked, der skal løse alle problemer. Det kan de ikke. De kan ikke løse menneskelige problemer. De kan ikke løse ressourcemæssige problemer. Så der er du, der de opererer kun med én ting, det er penge. Altså, det er en holdningsændring. Ja. Simpelthen. Meget mere end det er... Meget mere end det økonomi. Det er det, der er vigtigt. Da. Det er, hvad fanden vil vi med det her liv? Hvad vil vi med det her samfund? Hvad vil vi med den natur? Når vi så har fået nogle svar på det, som peger 100 år frem, så kan vi begynde at snakke om, hvad retter vi økonomien ind til det. Men i øjeblikket, der snakker man økonomi, og man snakker 2-3 år frem. Jeg er så kort sigtet, at det gør ondt.